Nu skal vi have lavet den allersidste CU-film for i år. Emnet er toga. Hvad gør vi? Hvad med, at vi laver en rap om togaer? Yo. Yeah. Jeg står her i skolegården med en toga på. Alle ser på mig, men jeg siger bare YOLO. Nej, det lyder jo helvede til. Det kan vi jo slet ikke. Hvad tænker du så på? Hvad med, at vi laver det som en reklamefilm? Goddag, goddag. Mit navn er Peter Kuhlmann. Jeg har et godt tilbud til jer alle sammen. På onsdag er der togafest her på skolen. Kom glad. Jeg tænker på, har man ikke set det før? Jo, det er også rigtigt. Men vi skal også tænke på, vi skal også have en Q-joke med det her jo. Kan det virkelig være nødvendigt? Jeg tænker, er det ikke joke nok i sig selv? Jamen det kan du selvfølgelig have ret i. Hvad med, at vi tager nogle af de piger her, nogle af de flotte piger her fra gymnasiet, ifører dem en toga og lader dem bare løbe rundt på en mark? Så de løber altså bare rundt på marken? Ja. Genial idé. Så må vi bare sige, at festen først slutter klokken 1, og at øl koster 15 kroner. Super. Det er gjort. High five.